og velkommen til vejrudsigten. Vejret ser ud til at blive rigtig godt i dag med høj sol og helt op til 20 grader. Vinden er totalt forsvundet, så det er bare hjem og få sommertøjet på, find de lækre shorts frem, og hvis ikke du allerede har dem, så køb dem. Her har vi så vores lidt lækre afdeling, som hedder Pøbel, som er også lavet af lækkert, og det er sådan lidt lækre skjorter, jakkesæt, vi kører noget omkring og sådan noget, og det er altså noget lækre kvalitet. Og herovre der har vi vores jeansafdeling, hvor vi kører med den som er helt selvfølgelig. Det er sådan meget skinny dreng, der kommer ind efter dem. Også piger for den sags skyld. Og herovre der har vi så den, der hedder Boxy, som er noget bredere. Men det skal nok være der meget mere om, og det lærer du også meget mere om, når du kommer på skole. Hvordan det skal være. Super. Det her det er så vores damper, og den bruger vi, fordi at vores tøj det ser det bedst, når det ikke er koldt. Så der tager du simpelthen bare vandet, det fylder du i her. Og der kan være 2 liter i. Ja, det er ikke altid, det ser super meget rigtigt. Så tænder du den herover på den grønne. Den. Så kommer der en lille damp ud, der skal du altså passe på ikke at brænde dig. Fordi alt det her damp, det samler sig op i det, og det gør skider. Ja, det gider ikke nogen skader. Slet ikke på din første dag. Så vil du prøve? Ja. Så holder du simpelthen bare ud i ærmerne. Eller hvor du vil starte henne. Og så kører du den bare indover, og så bliver den simpelthen lige så fin. Ja, den er sgu meget smart. Hej, og velkommen til. Hej så. Skal I holde varmen? Ja, der er godt nok sket forandringer siden i går. Ja, 20 grader. Ja. Er det shorts, vi burde kigge efter? Du pakker det godt i, kan jeg se. Vi leder faktisk efter noget, der er lidt finere. Lidt finere. Vi skal simpelthen i byen, ja. Er det noget bestemt sådan farve, eller skjorte? Altså, jeg vil jo rigtig gerne have det med til min kjole. Og farve i kjole. Den er sådan lidt over i det bordeaux-røde. Okay. Okay. Så måske ikke alt for meget, måske små detaljer, der lige Ja. man kan se. Ja, er det skjortehvide t-shirt? Ja, det er skjort, ikke? Ja, skjort, ja. Det er skjort. Okay, ja. Jamen, så tænker jeg lidt med den her. Ja. En af vores nye varer, den er rigtig, rigtig fin. Og du er bordeaux-kjolen, har ikke også? Ja. Ja. Så kunne vi knappe den igennem, og så herinde, det er simpelthen smart. Ja. Ej, ja, det er smart. Ja, Også hvis man har slips og sådan noget. Ja, præcis, så er det ikke i vejen. Nej. Og så kunne vi jo putte sådan en fin slips på. Nu ved jeg ikke, hvor bordeaux det er. Vi har så som den her. Den er ikke så meget til det. Den er ikke smart til? Nej. Er vi så over i sådan noget som det her? Ja. Ja. Det passer lidt med hendes kjole. Ja, det er præcis. Ja. Jamen, super. Hvad med noget bukser? Ja, det står faktisk også så mange. Ja. Kunne være ret fint til. Ja, det tror jeg, ja. Ja, det tør jeg simpelthen ikke skyde på. Det er ikke så meget til. Nej. Jamen, så har vi sådan noget som pachinos her. Ja, det Ja, det er lidt mere dejligt. ja. Ja. Det ser lidt Er bedre det sådan, vi skal prøve? Ja, Ja. Jamen, skal vi smutte ned og prøve det? Ja. Skal vi lige have slipset med? Ja, det skal vi prøve sammen med. Det er jo meget vigtigt. Tak. Værsgo. Tak. Værsgo til sættet. Er det noget, du mangler? Ja, Ja. det er faktisk. Ja, hvad er du sådan til? Er vi ude i sådan noget som dem her? Nej, ikke sådan der. Nej, det er ikke dig. Nej. Nej. Hvad med sådan som dem her? Ja, det er faktisk... Ja, det var super fedt. Jeg er lige kommet i dag. Ja, har du dem? Ja. Hvad størrelse bruger du? Det var godt. Jamen, det var perfekt. Ja. Skål. Så vi kan også lige stikke sådan en strømper i. Det ser bare skide godt ud. Lige her. Lige for buksen op, og så lige smide udenunder. Ja. Ja, super fint sommer. Det ser sgu godt ud. Ja. Og passer det nok kjolen? Ja, det synes jeg. Jeg tror faktisk, den rammer farven utrolig godt. Fantastisk. Er det det, vi gør? Ja, super. Du bliver sgu lækker, skat. Ja. Så vil du gerne følges med mig så? Det vil jeg i hvert fald. Godt så. Hvor skal vi bedst hen? Det er faktisk min kusines bryllup. Nå, ej, hvor fornemt. Ja, Det bliver rigtig spændende. det gør det da. Værsgo. Ja, tak. Og god fest. Ja, tak. Og rigtig mange tak for god service. Jamen,